Det fedeste ved at have friluftsliv på Vesterlund, det er 100%, at man får prøvet en masse fede grænser af med sine veninder og venner og hygger sig mega meget. Man får mange nye oplevelser, ligesom vi har hejst hinanden op i et tog her om bagved. Det fedeste ved friluftsliv for mig, det er, at man prøver en masse nye ting, som man ellers aldrig ville have prøvet. Det kan også udfordre en på nogle punkter, man måske ikke er blevet udfordret på før, så man også kan prøve at få nogle flere ting med sig, når man tager herfra.